Så jeg gør min hånd, der rækker på. Prøv, jeg rækker lige på en gang. Er du klar? Ja. Goddag med dig. Jeg skulle jo... Ja, hvad er det for noget, der står med så meget mærkeligt der? Kom så indenfor med jer. Velkommen. Tak. Hej, John. Kom indenfor. Ja, hej. Ja, men jeg kan se, at I er fit for fight. Ja? Og det er vi også. Vi har nok tid for at være klar med alt det her. Ja, ja. Okay, Jeppe, du følger bare med ham ud der, og så laver jeg en intro-speak. Der er det godt derude. I dag er det Mortens aftensdag. Og Mortens aften er jo en lidt mærkelig tradition på den måde, der ikke rigtig er nogen, der tænker over, hvad det drejer sig om. Men det er, eller var altså for at ære Sankt Morten. Ja, altså, der er jo den her historie om, at Morten gemte sig i en gåsestil, fordi han af en eller anden grund ikke ville være biskop. Men gæsterne, de skræppede op, og så blev han afsløret. Og biskop i øvrigt. Og så har vi siden engang 1500-tallet, tror jeg det var, straffet gæstene ved at spise dem i aften. Ja, jeg så det godt, der kom til. Hvorfor vi nu spiser and og ikke gås, det ved jeg sgu ikke. Og jeg ved heller ikke, hvor mange der stadig holder Mortens aften, men jeg kender ikke nogen, der er bedre til at stege en and end mine svigerforældre. Jeg kan ikke lige binde sløjfen her på, jeg kan ikke mærke. Skal jeg binde sløjfen? Jeg kan ikke mærke, at jeg er fat i det. Jeg må hellere binde råbåndsknop. Det passer bedre til dig. Så. Bare se herovre. Der ligger min gamle julebog. Der står så langtidsstejning af en juleand, ikke? Jeppe, kig lige her. Og den julebog, det er hele vores jul i mange år, der står i den. Men der står så blandt andet også, hvordan vi laver den her juleand. Jeg siger, det er ikke jul. Nej, det er ikke jul, men det hedder juleand, selvom vi får den Mortens aften. Og der står der, husk, at den skal lægges med brystet nedad i 4 timer, og så vender man den og lægger med brystet opad de sidste 2 timer. Og så til sidst griller man den. Du skal nok lige sætte det der ud. Ja, det gør jeg også lige op. Det er meget meget længe på. Det er ikke ret meget, det er. Det kan man tale om. Jeg tænkte på, John, nu putter jeg sviskerne ned sammen med æblerne, så det er lettere at fylde dem. Men kunne man ikke også komme salt og peber ned sammen med? Nej, det gør jeg selv. Det vil jeg hellere gøre. Ja, så er jeg bedre styr på, hvor meget der kommer i. I går, der har jeg kogt en kylling. Og så har jeg kogt den suppe ind, og den har faktisk stået hele dagen i går. I kan nok se, det har været helt derop til, da jeg kogte kyllingen, så det er kogt ned til... Nu ser det jo lidt kedeligt ud, men om et øjeblik ser det fint ud. Det smager godt. Det smager rigtig godt til det. Sådan. Og hvad er klokken nu? Har vi, hvad er... Klokken er nu. Ja, 511. Og hvornår skal vi spise? Er vi... Altså anden eller frokosten? Det er meningen, vi skal... Altså anden skal vi spise ved syvsiden. Ja, det er lidt deromkring. Skal jeg putte nogle æbler og svisker i? Nej, jeg skal have peber først, og det skal du have, du kernet, ikke? Jo. Ej, for helvede. Jeg skar mig lidt i den finger her til morgen. Og det sviger. Bare fordi du skulle vise mig, hvordan så så længe den blev slebet. Er det rigtigt? Ja, fordi John kan ikke rigtig lide, at jeg bruger de der brætter, man køber, som er sådan noget kunststof eller plastik. Fordi de sløver knivene, men de er jo let at vaske af. Så lige lægge det ordentligt. Så. Nå, der er sgu da mange sviskere. Der er ikke rigtig nogen, der gider spise det i dag, har jeg indtryk af, men de giver jo en god smag til anden. Det er kun der spiser lidt af det. Ja. Hvis du må lige gå ud og holde igen. Betty, skal vi rykke op af først, ikke? Jo, så rykker den opad i 4 timer.
Skal den helt ned for neden, bedst at stå? Ja, det tror jeg. Der kan den ikke komme ind. Nå. Sådan. Så er vi inde. Og så tænder vi lidt på den. Og så op på 130 grader. Du kan godt sætte den lidt højere. Nej, det er ikke nødvendigt. Jamen bare indtil den er blevet Ja, varm. ja, men det bliver den lige hurtigt, uanset hvor meget jeg sætter den ned. Kom den helt ned. Sådan. Spiller den på noget? Nej, det gør den ikke. Det er godt. Ja, så kører to. Men det lugter ikke så ringe. Nej, det skal vi ikke have til frokost. Det skal bare blive stående og koge. Det er godt nok. Vi venter. Jeg skal ikke slukke for, vel? Nej. Det er godt nok. Skal vi da ikke snart have noget at spise? I kan da ikke være sulten. Jo. I skal kun have 3 ting. I skal have den kylling, vi kogte i går. Den er i creme fraise og karry. Og så skal I have sild. Og så får I en ostemad. Lidt, men godt. Værsgo. Værsgo. Ups. Og lige ind til fruen. Lige ind til svigersønnen. Det. Den kan du godt lide. Eller gå og lægge lige i siden af. Altså, se nu. Nu tager de nok et billede af mig, og det, Nu drikker hun porter. og det er så, hvad det er. Men det der, hvis jeg nogensinde selv ser den film, Det vil smage den her også. så undrer jeg mig sådan, fordi på sådan nogle billeder, der fremtræder en lille rund dame. Så. Og det kan jeg aldrig forstå, fordi når jeg tænker på mig selv, så er det ikke nogen lille rund dame. Skål. Men det må det jo være. Skål. Ja, den er ikke så ringe. Nej, den er god. Det sidste hus, vi havde i Frederikså, blev kaldt for Ørneborg. Og det lå op, hvor mange trapper var der? Der var 49 trin. Nå, det er ligesom Agathe Christie. Nej, den er 39. Nå, ja. 49. Ja. Og man kom op af alle de trin der, og der var vi jo unge, det gjorde vi nok. Så var der sådan en udsigt over hele byen. Det lå oppe i fjeldet. Så hvis vi ville ud og stå på skibet, så tog man skiene på i bryggersiden, og så gik man ud, og så gik man til højre i stedet for til venstre. Så var man ude i fjeldet. Det var rigtig god placering, det hus her. Nej, tak. Men nu skal han da have ost. Skal jeg have oste med? Skal han da have ost? Skal vi have en anden til det? Vi kan sætte på. Vi skal alligevel tænde på den, når vi kan sætte Vi den. sætte på en lille til det. Altså, Jeg gider heller ikke. den første ost, det er en med hvidløg. Den næste ost er en roquefort-agtig en, som er beregnet til, at I skal spise den med tyttebær. Og den sidste er en lavret Klovborg. Klovborg. Men tag den lige, for den er dødtung. Det er et jernfad. Ja. Mikkel, vil du ikke have mere øl? Drej lidt tilbage det her. Og bare lidt tilbage den der, så kan man lige til det. Nej, vi boede først 2 år i Edesminde, op ved Diskobugten. Og der blev Helle født. Og så tog vi hjem, fordi vi havde fremlejet vores lejlighed. Og det kunne man jo ikke ubegrænset på det tidspunkt. Og så var der ikke andre børnebørn overhovedet i den familie, så de jamrede noget over, at jeg havde gået gravid, og det havde man ikke set, og man havde ikke set den der baby og sådan noget. Nå, så kom vi hjem, og så var der gået et par måneder, og så gik vi rundt og kiggede på hinanden og sagde, hvad laver vi her? Da Helle så blev 1 år, så sagde vi farvel og tak, vi tager afsted igen. Og så ringede John ind til direktoratet for Sådan med. fordi vi gerne ville tilbage til Edesminde, der havde vi efterladt så mange venner og vores hunde. Men vores hunde havde vi efterladt med det forbehold, at hvis vi tog det op igen, så ville vi komme omkring og hente vores slædehunde. Spiser du ikke ost? Men Helle, hun begyndte jo at nærme sig at skulle i skole, og der begyndte folk så at snakke om ham, så sendte de deres børn hjem på kostskole. Det passer ikke. Det har I ikke gjort. Det har I ikke gjort. I har ikke sat noget til, som man ikke kan sige noget, vel? Nej, det var godt. Morgenstanken var ligesom herhjemme. Det har garanteret været med sherryformage allerede på det tidspunkt, tror jeg. Mortensand og sherryformage.
Vi fornyer os jo ikke så meget. Så det skal man jo ikke. I er jo gamle mennesker. Ja. Hvis du knirker lidt, når du går. Og det knirker lidt, når vi går. Det er jo ryggen. Det var du ret med at få et par snapse. Jeg er godt klar over, at du kan ikke komme hen og sove, fordi vi har nogle projekter. Hvad gjorde I med vin og sådan noget alkohol på Grønland? Jeg gik ned i butikken og købte. Altså, det havde vi ingen problemer med. Vi var ikke udsat for spiritusrestriktioner, mens vi var deroppe. Det var der sådan med mellemrum rundt omkring deroppe. Men vi har ikke været belastet af. Hvorfor skal der have? Ikke sådan, at der er to, der skal arbejde i køkkenet. Nu forsvandt kaktus, så fandt det den. Den har jeg. Så står det, at man skal putte 35 gram nødkerne og 35 gram chokolade. Men det er ikke nok i vores familie. Der skal mere chokolade i. Der skal mere til. Jeg tror, det er meget godt nu. Ja. Så skal den skylles rigtig godt af, og nu skal vi så piske viderne. Og det er det her med, at man kan ikke piske videre, uden at piskeriset er meget rent. Nej, det sørger jeg lige for. Ja, og så skal vi have en skål og komme det op i. Og så skal vi have sherry. Piske mere, vel? 1 deciliter, 1,5 deciliter svarer til lidt. Sådan. Nej, så skal jeg ikke piske mere. I hvert fald ikke nu. Ja, det er et ondt vejr. Nå, John, så er det din tur til at smage her. Hvad siger du? Så er det din tur til at smage, om der skal mere sherry i. Og børnene skal jo også kunne spise det. Den er ikke. Nej. Nu skal jeg tage den. Hvad er den? Den var god. Det skulle jeg ikke have sagt. Det var ellers smøge en gang til. Nu kan Mikkel både stege ender og lave sherryfromage, så nu er der ikke nogen udvej. Nej, så nu inviterer vi os selv enten næste år til jul eller til Mortens aften eller sådan noget. Så ved han i detaljer, hvordan man gør. Ja, det kan godt være. Det kan man ikke vide. Nå, okay. Jamen, vi skal da ikke have an igen anden juledag. Nå, jamen, jeg tænker bare på, nu er der ingen undskyldning for at lave... Ja, ikke også? Ja. Men jeg skal ud til min sherryfromage, og Bjørn og Leila kommer cirka ved 6:30-tiden. Ja, det er godt. Ja, der sker jo ikke spor, vi kommer lidt før. Okay. Ja. Vil du snakke med Mikkel? Ja, lige et øjeblik. Han har rigtig tid. Jo, han har god tid. Han har rigtig god tid. Så er det med mig. Jeg optager jo, Maske. Hvad har du lige? Det er godt nok indrømme, jeg var lidt i tvivl. Jeg må lige. Ja, der skal... En lille smule. Nej, ja. Det var så, må vi lige smage. Ja, så rør. Så må vi lige smage igen. Så. Det er nok. Hold lige op. Det er nok, du har kolesterol. Fedt røv. Behøver der komme mere ud af? Ja, det gør det, John. Få den over i opvasken. Nej. Der skal vand i meget Nej, hurtigt. det skal der ikke. Kluder og Så skal den bare stå koldt, og så bliver det den er allerede rigtig god. den smager udmærket, Ben. Ja, jeg er godt klar over. Så. Ja. Du kan godt lægge dig lidt. Sådan. Hey, du. Hvad er det, du kigger i sovsen?
Hvad fanden, du må ikke åbne den. Nå, Det var den, du fik mig til at læse, den der Stenhugger. Stenhuggeren. Den er rigtig dårlig, synes jeg. Jeg kan ikke forstå, hvorfor de siger, at den har været på Jeg gider bestsellerlisten. ikke høre mere om. Jo, fordi jeg bliver så træt af den. Nu læser jeg den færdig. Men jeg kan slet ikke forstå, at den har fået, at den er på top 10-listen som en af de bedre. Hvad? Det er slet ikke den, du læser nu. Jo, det gør jeg da. Men ikke hernede. Jeg kom bare i tanke om, den ligger oppe af min seng. Nå, Men nu sidder vi så bare og venter på kaffe. hvem må komme Det med var den? nok en times tid nu. Jeg kan ikke huske, hvor langt jeg er kommet i den her. Jeg skal se, om jeg kan trække med dem lidt ind. Hvor, har du nogen med? Var det ikke mig, du siger, du skal tage mig? Hold nu kæft. Så kan jeg godt sige dig, hvis jeg skal nå at tabe 5-7 kilo til vores guldbryllup, så får du ikke noget 8-9 mad kilo efter skal du jul. tabe. 8? Så får du ikke noget mad Du efter går i jul. gang den 2. januar, så taber du det. Jamen, det gør du også. Det er dig, der har forhøjet Altså, det ser kolesterol. godt ud, når en mand har lidt pondus. Det gør det der. Ej, hvem har bildt dig det ind? Jeg synes, du skulle tage den åndssvage øl af. Øl? Ja, fordi den er grim. Ja. Nu kan jeg bare ikke lukke den op. Nej, jeg har bundet et robotsknop. Ja, det kan jeg sgu da ikke Men lukke. jeg har ikke strammet det til. Jeg holdt jo ved, dengang du bandte. Og så da jeg trak ved igen, så strammede den til knud. Så. Så. Det er meget skægt at have sådan et billede. Det er malet af sådan en lidt primitiv grønlandsk kunstner. Nå ja, det hedder Pakkelsok, det sted, det område, det er nord for Jakobshavn. Og jeg har kørt på slæde ned deroppe fra hele vejen derovre. Og ned og tværs over isen herover til, hvor han sidder. Og har siddet på samme sted. Og der er vel 1,5-2 kilometer herimellem. Det kan man selvfølgelig ikke se på maleriet. Den tur, jeg var på der kørte vi fra Jakobshavn. Og var 2 dage om at køre op til et bestemt sted, et udsted, der ligger nord for, det hedder Ada. Fordi vi skulle op på sæljagt på is, ude på isen deroppe. Og det var på vejen hjem deroppe fra, at vi gjorde hold på det sted der. Og så jeg glod lidt over på den, vi nu skulle op over på den anden side, for det var jo noget fandens noget. Dysen er meget udmærket. Altså, vi rejste hjem op fra familien i maj 1972. Jeg har så siden været op et utal af gange for mit arbejde. Sidste gang jeg var deroppe, det var 1981. Og der har jeg altså løbet meget vand i stranden siden da. Men dengang vi var der var der flere hunde, end der var mennesker. Der var over 3.000 hunde i byen, ikke? Og det har vi også nogle optagelser af med hundehyl og hundeklam. Og hver onsdag, når kl. 12, der sirenerne afbrød i byen, så hylede alle hundene. Det er skide irriterende, at jeg har fået sådan en skrubtus i halsen. Hver til steder, når vi snakker om hunde. Nej, nok. Kan du lige holde kæft? Det var bare moren. Det sidste billede derovre var udsigten fra vores køkkenvindue. Og det var altså et dagligt syn, det der. Altså, isfjelden, der sejlede frem og tilbage derovre. Men der er så mange andre ting, der tæller herhjemme. Jeg går en aftentur en sommeraften, og så falde ind til vennerne og drikke et glas rødvin på terrassen. Det gjorde man ikke så fandens meget deroppe, for det var jo noget koldt om aftenen. Dagen kunne da godt være varmt i solen der. Vi sad der meget ude i vores have i Jakobshavn. Og ungerne tog solbad derude, og det gjorde vi andre også. Men når solen gik væk, så var det koldt. Ja. Men det var man spille meget langt ende over, men det kan så blive en anden gang. Nu skal du have kaffe. Nu skal vi have kaffe.
Så skal vi have kreaturen ud. Ja. Jeg kan lige binde mig på ryggen. Ja. Det kan jeg godt. Sløjfe. Så det er lige så til sløjfe. Ser det godt ud? De ser så tæske godt ud nu. Jeg skal Husk lige... nu at tage nogle tykke handsker, Jan. Ellers brænder du fingrene. Ja. Det er ikke nok med et lag. Dem der, så er de tykkere. Eller 2 af de andre. Øj, for helvede. Det er den næste operation, den her. Sådan. De skal bare vende sig op, og så er der ind igen, ikke? Jo, det skal. Sådan. Ja. Nej, hvor er de tunge, du. Hold kæft. Ja, det var 7 kilo, og så... Nej, de var mere. Det var Plus næsten 8 plus vand, ja. Det undrer mig lidt over døren, for det er ligesom om, den ikke lukker 100% til. Der er et eller andet klemme et eller andet sted. Kan du mærke det? Jeg tænker bare på, så bliver temperaturen måske lavere, når... Nej, for der er termostat på den her. Prøv at se børnesikringen her. Der er ingen børnesikring på den der. Det er oppe i sommerhuset. Ja, det er lidt langt væk af den. Det var så det. Det er jo så den fong, jeg lavede i går, som så er kogt videre i dag med alle andre tingene i. Og nu skal den så bare jævnes. Men sådan en sovs her skal heller ikke være så tyk. Bare nok. Bare der er nok, og det er der. Der er rigtig meget nok. Så vil jeg smage det til med salt og peber. Der skal lidt mere salt i. Jan, så kan du komme ud og finde ud af, hvad du skal overtage af det her. Ja. Nej, du er ikke træt. Jeg kan lige så godt gå over og skise nu. For jeg får jo ikke tid til at skise, når først jeg skal til pille de der venlige fugle ud. Så skal jeg bare ud og brænde mig og blive fedtet. Og spille fedt på gulvet. Ja, jeg må ellers se, jeg kan lige så godt gå. Skulle du ikke have tændt den her herude? Jo, det er da lidt for tidligt, er det ikke? De brænder jo ikke. Hvor har du den lille skud? Det ved du. Den, En tændstik der. Sådan. Det var det. Det er ikke sådan, at filmen kunne se sig få det til at drikke. Så er du bare tøjbehov først. Så skal Ja, der står selvfølgelig bare det herovre. sit sølvskab, mor nu åbnet har. Og stasestagen frem, hun tager den med de mange arme. Og mor, hun har så mange bud. Hvert øjeblik skal Anders ud. Og mor og Anders visker.
Værsgo. Ja, det var den ene slags. Den anden slags, Ja, det var de der. jeg troede, det er de små. De der er de små, ikke? Og så de der. Ja, det er dem, jeg lige har lavet nu. Vi tager en lommelygte. Jeg er ikke usikker til at tro, Hvad? at de må være herinde, for de er ikke ude i kassen. Hvor fanden er det hende, de kan få? De er ikke dernede. Der har du kigget. Jamen, så er der ingen grund til at kigge mere. Så kan jeg måske se lidt. Det er vinduer. Det er kartoffer. Der var kartoffer. Det er... Sådan. Nu har du ikke lagt noget nede i formagen, noget til? Jo, der ligger kartoflen oppe i. Jamen, det er ikke så godt. Nej, det er ikke så. Det er i orden nu. Sådan. Alle de varme, til varme ting, de ligger her. Nej, jeg kan ikke lide den del. Jeg kan ikke godt det kan bedre lide den her. Dem brænder du fingrene med. Ja, det vil så vil jeg hellere brænde fingeren. Nej, det er okay. Jeg håber ikke, jeg hælder noget ned over mig. Jeg bliver fuldstændig tosset, hvis jeg gør. Det lykkes. Så skal vi lige have resten derover, ikke? Jo. Hvordan er det nu med den her saks? Hvad for en saks? Fjerkræssaks, den ligger vist oppe i sommerhuset. Ja, jeg kører lige op og henter den. Nej, så langt behøver du ikke. Det er det sidste afsnit øverste, sådan der. Okay, så giver vi den et knald, når vi ser, hvornår de kommer. Ja. Og vi lader døren stå åben så længe, ikke? Jo. Så vil du godt tænde. Ja. Bare hurtigt det, så går det hurtigt. Ja, goddag, kom ind så. Nu skal jeg have den finger ned i sættet igen her. Det er synd. Det er rigtig synd. Nej, du synes ikke, det er rigtig synd. Det er jeg godt klar over. De sidste 5 minutter her, der er man altså nødt til at glo på dem hele tiden. Men lige pludselig, så går det ikke noget. Jeg tror ikke, at de er ved at være gode nu. Hvad? Skal de have lidt til? Hvad? Vi kan prøve at stikke lidt i dem og mærke, om det er rigtig koldt. Ja, man kan godt få lidt mere. Besse, du fandt ikke nogen tranceret saks, vel? Besse? Nej, jeg gør ikke. Jeg tror bestemt, den er i huset. Så du må bruge en almindelig saks. Ja. Du får se. Ved du, hvad du kunne? Du kunne gå ud til grensaksen. Ja, nej. Det vil jeg ikke. Men det ville da være en god idé. Nej, det vil jeg altså ikke. Jeg tror da faktisk, det ville være en rigtig god idé at tage en lille grensaks. Ja, jeg har nok. Jeg har den god nok, den jeg har. Det er varmt. Du står her. Altså, hvis der var mig, så havde jeg gjort sådan. Ja. Du plejer altså at være ude til skidt. Ja. Jeg har ikke været noget sagt fra kysten. Nej, det plejer vi altid at have. Ved I hvad, jeg vil foreslå, at vi sætter os så her inde. Så
kommer maden om et øjeblik, men det er bedre, at de sidder, når maden kommer. Okay, du får ikke sådan noget meget. Der er en rigtig god rødvin. Og hvis nu, man... Ja, den er rigtig god. Man kan smage den, og så kan man bagefter få en julenisseøl, ikke mor? Den er ude, den tager vi. Det er godt. Den tager vi. Jeg skal nok have rødvin, det tror jeg. Det tror jeg også. Nu fik jeg bærene og kort. Ja, Betty, jeg kommer ind med det her nu. Ja. Tada. Får ikke en plastik. Altså, jeg behøver Det ikke. har stået koldt. Jeg er ikke pille noget skidt, nej. Nej, er du sød? Går du, du tager hjem nu, eller hvad? Hvis du kører hjem, så jeg kunne bare godt tænke mig at sætte mig ned, måske. Skal vi sige farvel til Jeppe alle sammen? Den fattige Jeppe er kommet herned. Han har det derhjemme kun dårligt. Det kan da ikke være rigtigt, at han ikke gør det. Skilling sammen til McDrive. Der er der stadig en vinge tilbage. Og god. Du tog lige mit til der. Når du byttede den, eller hvad?